Kim Kool er undsluppet! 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 Wow! Jeg ryster i klodserne nu. Du peber. Ny levering. Du peber. Du bestilte en klods. Det er den slemme pizzamaskine. Han skyder! Han scorer! Mit smukke værksted synker. Vi må bestille os. Du kan måske få ramt på klodserne, men ikke på mig, makker. Du peber i luft. Ny levering. Flot, jeg gemmer resten og holder hvil for resten. Peber. Men det er ikke lige sådan her, jeg gerne vil huske Lego. Vi skal finde de klodser, Peber. Efter op til dig, min ven. Byen har brug for din hjælp.
det, som om du klarer det fint. Mand og mig er ved at være sulten. Det er som om, det er mine favoritter. Det kunne jeg ellers godt have igen. Tæt på, men ingen Kim Kuhl. Der har vi målet. Der gjorde du dig lige fortjent til en anbefaling. Lige i øjet. Sådan skal det gøres nu. Ikke engang tæt på. Der skal vist ryddes op her. Hvor i alverdens klods er det, du kaster dem hen, Peber? Yes, tak, Peber. Det bliver som om ingen kæmpe. Jeg vil hellere skabe kaos. Jeg er vild med vils og ballade. Det er lille Klods. Nej, jeg var deroppe sammen med dig, Mark. Det ser klods mig ud til, at du har det sjovt. Flot! Og Peber, tag den lige roligt med sirenen, okay? Vi er nogen, der gerne vil bevare hørelsen. Prøv at finde den hurtigste rute ved hjælp af kortet. Skidt med rækkefølgen, bare skynd dig. Når du når frem, er der nogen, der vil fortælle dig, hvad du skal. Fortsæt. Det går fint. Ikke fordi du har brug for hjælp. Okay, lad os få dem hjem. Ja, altså ikke hjem til mig, det er bare noget, man siger. Ups! Fantastisk! Hej. Du er godt. Tak. Endnu en gang tak. Du har virkelig raget mine klodser ud af ilden. Når du kommer hen til racerbanen, skal du køre ind på parkeringspladsen og åbne lågen. Så kommer... Folkene nede på banen siger, du har tjek på det. Vi ses på værkstedet.
Start jeres motorer nu og kør! Flyt dig, din Claus! Smadret dig, men mine farver løb sammen. Jeg har ingen undskyldninger. Du slog mig simpelthen. Tillykke med... Hvis du skulle få... For søren da, ja! Din pointsøjle. Når du vinder et race eller en pizza